Bella Sky Convo ligger i Ørestaden på Amager, ca. 5,5 km fra Rådhuspladsen. Bella Sky er Nordens største hotel med dets 23 etager, 812 værelser og 30 mødelokaler. På Bella Sky er der plads til 15.000 mennesker, og det har i alt kostet 1,6 milliarder at bygge det. På 17. etage i tårn 2 har de indrettet en særlig etage kun for kvinder, hvor der er ekstra fokus på de ønsker og behov, der giver tryghed og velvære for kvinder. Denne etage hedder Belladonna Floor. Bygningens hældning er 15 grader. Det betyder, at øverste og nederste etage er forskudt 20 meter i forhold til hinanden. Bella Sky har et rumfang på 42.000 kubikmeter. Hvis man skal have opfyldt kravene for en dansk Yazico, skal den have minimum 20 kubikmeter plads omkring sig. So when I'm tripping my feet, look at the beat, the words Der er 5 elevatorer i hver tårn og 23 etager. Det vil sige, at hvis man går hen til elevatorerne på each etage, er chancen for, at en af elevatorerne allerede er på etagen 5/23. Chancen for, at alle elevatorerne er på ens etage samtidig, er 1/23 i femte, som svarer til 1.6.436.343. Vi tog tid på, hvor lang tid det tager for elevatoren og køre fra bunden og op til 23. etage. Det tog ca. 35 sekunder, og der er 75 meter op. Ud fra det regnede vi elevatorens gennemsnitsfart ud, og den er ca. 7,7 km i timen. Fra månen til jorden er der 384.405 km. Det tager 49.729 timer, som svarer til 2.077 døgn, som svarer til 296 uger, som svarer til 5 år og 9,5 måneder. Det tager en papirskugle ca. 27 sekunder at falde fra broen ned til jorden. Der er 214 gæster per ansat, hvis der er 15.000 gæster. Gennemsnitligt sengetøj til 2 personer vejer ca. 1,06 kg. Håndklæder for 2 personer er 1,63 kg. Når vi lægger de to tal sammen, giver det i alt 2,69 kg. Det ganger vi med antal af værelser, og det giver i alt 2,18 ton per dag på Bella Sky.
den er pludselig en for hans